Hej og velkommen til denne Soul Meditation. Mit navn er Ras, og jeg er her for at guide dig igennem denne meditation. Prøv om du kan finde et behageligt sted og enten sidde ned eller ligge ned. Og så tænker du på at trække vejret. Mærk hvordan du trækker vejret enten igennem næsen eller igennem munden. Og bare lad dig selv trække vejret på den mest naturlige måde for dig lige nu. Og så fokuserer du på toppen af dit hoved. Mærker hvordan toppen af hovedet bliver mere afslappet og mere frit. Og ligesom ned ad panden. Panden får også lov til at slappe godt af. Ned igennem kinderne. Mærk hvordan kinderne de også ligesom slapper mere af. Og du går også lige ind i øjnene. Du mærker hvordan øjnene, helt inde i øjnene, helt ind bag ved øjnene, får lov til at slappe af. Det som fører helt om i baghovedet, og det giver dig bare sådan en rolig, fri følelse i dit hoved. Du mærker hvordan at din kæbe får lov til at falde helt ned og slappe af. Og din tunge, den får også lov til at føle sig fri. Og ja, den ligesom falder ned i munden. Og stille og roligt mærker du også, hvordan at den følelse af afslapning bare spreder sig ned igennem din hage og ned til halsen. Hvordan din hals, den ligesom får lov til at slappe mere og mere af. Og din nakke. Du mærker bare, hvordan din nakke, den slapper mere og mere af, og helt ned i skuldrene. Skuldrene får lov til at falde helt ned. Sådan helt afslappet. Og hvordan at du ligesom igennem armene helt ud i dine albuer, de bliver sådan helt bløde. Og dine arme, og dine hænder og dine fingre finder en meget blød og afslappet position. Og ligesom i brystet på samme måde. Det føles også afslappet. Og ned igennem den midterste del af din krop, ned igennem maven. Helt ned i hofterne. Også helt ned i dit bækken. Dit bækken får lov til at finde sådan en dejlig, blød og afslappet position. Og ned i benene. Dine ben bliver bløde. Og dine knæ. Og helt ned gennem benene, ned i fødderne. Ned helt ud i tæerne. Tæerne får bare lov til at finde sådan en dejlig afslappet position. Og du mærker bare, hvordan det føles at slappe godt af i hele din krop. Hele vejen fra toppen og ned til den nederste del af din krop. Det føles bare dejligt at give dig selv lov til at finde den der ro og fred inde i din krop. Og du nyder bare, hvordan det føles lige nu. Så giv dig selv lov til at mærke ind i dit hjerte. Du mærker, hvordan dit hjerte, hvordan det føles inde i hjertet. Hvordan føles det derinde? Er der nogle farver? Er der nogle farver, som viser sig inde i dit hjerte? Det kan være, det er en farve. Det kan være, det er flere farver. Det kan også være, at der ikke er nogen farver. Det er helt okay. Det er helt perfekt ligegyldigt, hvad det er, der foregår inde i dig lige nu. Du er bare med det, der er. Det kan også være, at du mærker en energi af kærlighed, af medfølelse, eller bare ro. Når du lader den følelse eller de farver, du lader dem bare sprede sig helt naturligt i sådan en helt rolig, naturlig form. Lad du det bare sprede sig rundt i din krop, uden at du gør noget. Det er bare helt afslappet
og helt frit. Og uden nogen form for at kæmpe. Du lader det bare ske. Det foregår bare helt stille og roligt. Mærker hvordan at det ligesom fylder din krop godt ud. Du fyldes godt op af energi. Og du lader dig bare fylde godt op. Du lader det ligesom sprede sig rundt i hele din krop. Og så mærker du nu, hvordan at der ligesom kommer et lys ned over dig. Det kan være, at det rammer ind omkring hjertet. Hvordan føles det lys? Er det et varmt lys? Eller kan du give dig selv lov til at lade det lys sprede sig? Og ligesom tage imod det, som om at det er din sjæl, der ligesom viser sig. Det er din sjæl, der viser sig igennem det her lys for dig. Og hvordan føles det at tage imod din sjæl igennem det her lys? Bare mærk den der forbindelse til din sjæl, uden at skulle prøve at forklare det dybere. Men bare tage imod din egen sjæl, bare i en åbenhed og en nysgerrighed. Så lader du bare dig selv tage imod din sjæl. Tag imod den forbindelse. Og du mærker, hvordan den energi fra det lys, din sjæl, får lov til at blive større. Den går ligesom ud på alle sider omkring dig, ovenfor dig, nedenfor dig, bagved dig, foran til siden. Ligesom alle steder bliver den bare større, og den spreder sig bare ud. Den bliver bare naturligt større og går ud i hele det rum, du er i. Den går ud i det rum, du er i. Den går ud i den by, du er i. Du mærker bare, hvordan det bliver større og større. Og i hele det kontinent, du er i. Det er sådan, du lader din energi bare blive større og større. Og du mærker, hvordan det går helt ud i hele verden. Det er som det fylder hele verden ud. Du fylder hele verden ud med din energi. Kan du lade den gå helt ud i universet? Helt ud til andre planeter? Hvor langt kan du lade den her energi, som kommer inden for dig og spreder sig ud? Hvor langt kan du lade den gå ud? Kan du mærke den der følelse af, at du ingen begrænsning har? Hvordan føles det at ingen begrænsning have, at du bare kan blive ved med at blive større og større? Og bare mærke, hvordan du giver helt fuldstændig slip på den der begrænsning. Og du lader bare dig selv blive så stor og fylde så meget ud. Tag så meget plads, som du har lyst til lige nu. Hvordan det føles bare at give helt fri. Giv helt fri. Så kommer du lidt tilbage til din krop. Du mærker, hvordan din krop, den bare er fyldt godt op med energi. Det er bare den der styrke. Den der følelse af styrke inde i din krop. Og den der følelse af ren energi. Ren og frisk energi. Og du vender igen tilbage til din sjæl. Og du ligesom går ind i en åbenhed omkring, at din sjæl ligesom måske kan fortælle dig noget. Kan vise dig noget. Hvad er det din sjæl, den ligesom kan vise dig lige nu? Hvad er det for en besked, den kommer med? Er det noget, der ligesom
skal måske kigges på i dit liv? Er det noget, du kan ændre? Er der noget, der kan ændres i dit liv? Er der noget, du kan ændre? Hvordan føles det? Er det okay, at der er noget, der måske skal ændres? Det kan også være, at energien fra din sjæl siger, at der er noget, som du gør virkelig godt, som du virkelig har gjort godt. Noget, som du godt kan føle dig bekræftet i. Viser din sjæl dig noget, hvor det der, det er faktisk godt? Bare giv dig selv lov til at tage imod beskeden, hvis der er en. Hvis der ikke er nogen, det er helt okay. Bare vær med det, der er lige nu. Bare giv dig selv lov til at være til stede i det, der er lige nu. Er der måske en besked til dig med en sjæleforbindelse, er der måske en bestemt person i dit liv, eller noget, som ligesom viser dig en sjæleretning? Noget, som kommer fra et dybere sted. Bare have den åbenhed omkring det, at du er åben. Jeg er bare åben for ligesom at lære noget mere. Udvide min bevidsthed. Og du giver bare dig selv lov til at slappe helt af i processen. Og bare have tillid til, at det kommer til dig, når det er klar til det. Når du er klar. Så du er klar til at, hvis du skal ændre noget, det er okay. Bare lyt til det. Åbenhed, nysgerrighed. Og mærk, hvordan den energi, den bare er stærk ind i dig. Den der styrke omkring tillid. Giv helt slip. Så lytter du til den sidste besked, som din sjæl har til dig nu. Og du tager bare imod den. Det kan være, det er et enkelt ord, nogle enkelte ord. En enkelt følelse. Tag bare lidt øjeblik til at tage imod det. Og så tæller jeg fra 1 til 3, og når jeg kommer frem til 3, så kommer du helt tilbage til din krop, helt tilbage til nu og her. Og vi starter med 1. Så mærker du, hvordan at dine fingre og dine tæer, dine fødder og dine hænder ligesom begynder stille og roligt at bevæge sig. Bare begynder ligesom at få lidt liv tilbage og mærke, hvordan de har lyst til at bevæge sig igen. 2, så begynder du ligesom at strække dig lidt. Du mærker, hvordan din krop har lyst til at komme tilbage og bevæge sig stille og roligt i din egen tid. Og du ved, at i din egen tid kan du også få lov til at åbne øjnene, men først når du er klar. Først når du er helt klar. Og du strækker dig godt, og du måske har lyst til at lige at gabe lidt, og hvordan det føles at strække og komme tilbage til din krop. Og 3. Du giver dig selv lov til at åbne øjnene, og du finder tilbage til nu og her, og kommer tilbage til din krop, og hvordan det føles bare at være tilbage i din krop. Du tager de beskeder fra den her meditation med dig, og giver dig selv lov til at leve
i den der sjæleforbindelse, og du giver dig selv lov til at føle dig helt fri og rolig. Tusind tak.